skryter der. Nej, okay, kom herover. Jeg kaster nøglerne ned til dig, men skal du også holde cyklen i hånden? Nej, luk mig lige ind. Jeg har det her. Hvor har du været henne, mate? Kan du lige hjælpe ham? Okay, manden, han er smed jo. Altså, han kan tage... Kan du lige hjælpe ham? Prøv at sige, de prøver at lave sår dernede. Ej, det er min søvn, det er min søvn, det der. Okay, jeg er ude i den der flaske vodka. Jeg går på bryllup.